Ja, jeg håber meget, at du har set de foregående film. Jeg håber rigtig meget, at du har lagt mærke til, hvad der er blevet sagt på de foregående film. Det er sådan, at der er ganske vist flere film på denne DVD her, men alle filmene hører sammen i en stor helhed. Og det er ligesom med et puslespil, at hvis du begynder at tage nogle af filmene ud og ikke ser de andre, jamen så får du ikke alle brikkerne til puslespillet, og det vil sige, at så bliver puslespillet ikke lavet rigtigt. Så kommer der til at mangle nogle ting. Og der i det her film her om klimaet, sandheden om klimaet, der vil du komme til at mangle nogle af de aller vigtigste brikker for at få den fulde, sande forståelse af, hvorfor der er disse problemer med klimaet, og hvordan det vil komme til at gå i fremtiden. I en fjern fortid begyndte mennesker at interessere sig for årets gang, og man forsøgte at lave mange forskellige former for uger og kalendere, og der er meget, der tyder på, at man allerede i oldtiden, før vor normale tidsregning, havde begyndt at lave nogle kalendere og forskellige former for uger. Men romerne, det kom nogen tid senere, de havde i hvert fald en form for kalender, eller en form for uger. På den måde, der kunne de følge med i årets gang. Men det var en meget besværlig måde, at de havde fundet frem til. Så derfor så ændrede de med jævne mellemrum på de kalendere, de havde. Og man fandt frem til en kalender, der havde en årslængde på 355 dage. Og det betød så, at hver andet år, der satte man så en ekstra måned ind på 22 dage, og nogle gange satte man en ind på 23 dage. Det var sådan, som man gjorde der for nogle tusind år siden. Efter mange astronomiske beregninger, og da man fik astronomiens forskellige remedier til hjælp, jamen så kunne man begynde at beregne året meget mere nøjagtigt. Og det vil sige, at efter nogle astronomiske beregninger, så kom man frem til, at året det var 365 en kvart dag. Den berømte kejser Julius Caesar, han indførte i året 47 før Kristus en kalender, som havde 365 dage. Og det er jo stort set det, vi også kører med den dag i dag. Men paven Gregory den 13. han ændrede på det i år 1582. Der foretog han så en ændring af kalenderen. Og her i Danmark, jamen der kom ændringen først i år 1700. Og det var sådan, at indtil den tid, der havde vi haft mange forskellige former for kalendere. Kalenderne, de blev ændret i flere omgange. Det var næsten altid den katolske kirke, som kom først med en ændring af kalenderen. Og det var der også den katolske kirke, der her i Danmark i slutningen af år 1500 kom med en ændring af kalenderen. Protestanterne, de var et par hundrede år efter katolikkerne, så det var først i midten af 1700, at protestanterne de fik ændret deres kalender. De ændringer, der skete af kalenderen sådan hen ad vejen, nu tænker jeg ikke lige specielt på dem i Danmark, men altså i det hele taget, det var normalt ændringer, der galt for det meste af verden.
Der findes nogle enkelte eksempler på, at det ikke har gjaldt i visse områder, men stort set, så kan vi sige, at alle disse ændringer og alle de kalendere, der blev lavet, jamen det var noget, der kom til at gælde for faktisk hele verden. Men for eksempel jøderne, de havde en speciel kalender, kan vi godt kalde det, i oldtiden. Der havde de en kalender, der i store træk ligner den, som jeg har et billede af her. Men jøderne var bestemt ikke de eneste, der lavede kalender. Det har jeg jo allerede ligesom også fortalt, at der skete forskellige ændringer af forskellige personer. Her er for eksempel en eksempel på den romerske kalender. Her er en af den ortodokse jødiske kalender. Og her har vi så en anden kalender, og her har vi så den egyptiske kalender. Og det er alt sammen have noget at gøre med solens gang og årets tider. Men selvom der blev ændret adskillige gange på de forskellige kalendere, så var der aldrig nogensinde en ændring af ugedagens rækkefølge. Denne ugedag, som der var givet ved skabelsen på 7 dage, hvor Herren han skabte himlen og jorden på 6 dage og hvilede på den 7. dag, den forblev uændret. Selvom der skete mange ændringer af kalenderen, så forblev ugedagenes rækkefølge alligevel den samme. En af årsagerne var simpelthen, at der var ingen, der turde ændre på ugedagens rækkefølge. Fordi, at hvis man gjorde det, så ændrede man på Guds lov, og det turde man ikke. Teksten er meget klar, og alle de fulgte den. Ugens 6 dage er givet dig at udføre dit arbejde og din daglige gøremål, men den 7. dag skal være hviledag for Herren din Gud. Og så vil jeg gerne, at du lægger mærke til, her er ikke tale om, at det er sabbaten. Det er den 7. dag. Og det har en ganske bestemt årsag, og den kommer jeg ind på lige om et lille øjeblik. Det er således, at der er rigtig mange, der mener, at den 7. dag er sabbaten. Det er også rigtigt. Det blev den faktisk først mange år senere. Så der var på det tidspunkt her, der var det ikke en sabbat, der var det den 7. dag. Hviledagen er en del af skabelsen. Herren han brugte 6 dage til at skabe himlen og jorden, og havet og alt deri. Han hvilede den 7. og derfor velsignede han sabbatsdagen og gjorde den hellig. Her har vi i den her oversættelse af Bibelen, der har vi fået sabbatsdagen allerede ind ved skabelsen. Men læg mærke til, at man har ikke undladt den 7. dag. Det var den 7. dag, der blev velsignet. Det var den 7. dag, at der var blevet helliget. Selv de stærkeste nationer, selv de mægtigste nationer, der har været i historien, både før og senere, de har ikke turde ændre på ugedagens rækkefølge. Som jeg har nævnt, så var der mange, der ændrede på kalenderen. Og det var der ikke noget farligt ved, eller hvad man nu kan kalde det. Men ugedagens rækkefølge, så skulle man til at ændre på de 10 bud. Man skulle til at ændre på skabelsesugen, og det var der ingen, der turde. Selv af de mægtigste nationer. Herren, han fulgte. De, der fulgte Herren, de holdt den 7. dag. Den 7. dag var Gud færdig med det arbejde, han havde udført. Og så læg mærke til, at her på den 7. dag, læg mærke til, det er den 7. dag, hvile han efter det arbejde, han udført, og Gud velsignede ikke sabbaten, men den 7. dag, og han helligede den, for på den dag hvilede han efter det arbejde, han havde udført. Det var på den 7. dag.
først menneskerne. Det var menneskerne, der blev skabt. Det var ikke jøder, der blev skabt. Det var ikke amerikanere, der blev skabt. Det var ikke danskere, der blev skabt. Det var mennesker. Og det var de første, der var her på jorden. Så det var menneske, og det er jo derfor, der er tale om den 7. dag. Senere så kom israelitterne, og først lang tid senere, adskillige 100, ja 1000 år senere, så kom jøderne. Der er intet, hverken i historien eller andre steder, til der viser noget som helst om, at der har været en eneste jøde før langt op i tidsregningen. Du skal være klar over, at fordi at man bor i Israel, er man ikke automatisk en jøde. Hvis du og jeg flytter til Israel og bor der, så er vi ikke jøder. Og der er jøder er noget helt andet. Der bor rigtig mange jøder andre steder som i Israel. Og så siger man, ja, men sabbaten, den 7. dag, det er jo en jødisk helligdag. Det er noget sludder, for da den 7. dag blev velsignet og helliget af Herren ved skabelsen, var der ingen jøder. Der var mennesker. Og senere kom israelitterne, og først langt senere kom jøderne. Og så er der en anden ting, som jeg synes, du skal have med nu her. Det var, at den velsignelse, der blev givet af Herren på den 7. dag, det var ikke givet til et bestemt folkefærd. Det var ikke, danskerne har ikke eneret på denne velsignelse. Russerne har ikke eneret på denne velsignelse. Muslimerne har ikke eneret på denne velsignelse, og det har jøderne heller ikke. Det er rigtigt, at der er jøder, der i dag holder den 7. dag, og de kalder den også sabbaten. Men, kære ven, jeg kan fortælle dig, at selvom du tager alle jøderne og tæller dem, det er nogle millioner, der er tale om her, så er det alligevel et mindre antal, end hvis du tager alle de andre, der holder sabbaten den 7. dag. Der er mange millioner, som ikke er jøder, som holder den 7. dag. Så velsignelsen, den gælder alle, uanset hvilket folkefærd du end tilhører, uanset hvem du end er. Det har ikke noget med hverken din hudfarve, eller din beskæftigelse, eller hvilket land du bor i, eller noget som helst andet, hvor gammel du er, eller hvordan du hvorledes. Det har overhovedet ingenting at gøre med, om du har mulighed for at få den velsignelse, som Herren han udtalte over alle dem, der holder den 7. dag. Det er ikke kun for et bestemt land. Nej, det er for alle lande. Det er ikke bare for kinesere eller japanere, og heller ikke bare for jøder eller danskere. Nej, det er for alle, uanset hvem de er. Og så læg mærke til, at Jesus han stadfæstede dette på en meget, meget kraftig måde. For han siger nemlig her i Markus det 2. kapitel, sabbaten blev til for menneskets skyld, og ikke mennesket for sabbatens skyld. Og hvorfor er det nu sabbaten han taler om i stedet for den 7. dag? Jo, det er det fordi, at i det nye testamente, der er det hovedsageligt den 7. dag blev omtalt som sabbaten, fordi det var den måde, at jøderne, og det er også den måde, at jøderne omtaler den i dag, omtalte helligdagen. Det var ved sabbaten. Men før det nye testamente, i hele det gamle testamente, der er der meget, meget få steder,
at du kan læse om sabbaten, der læser du om den 7. dag, som Herren han helligede for alle mennesker. Det var ikke en helligelse, der gjaldt kun for jøderne og grækerne. Nej, denne helligelse, denne velsignelse af den 7. dag, den gjaldt lige så meget for muslimerne og alle andre trossamfund. Det var ikke en speciel helligelse eller velsignelse for et bestemt folkefærd. Alle har frihed til at vælge, hvilken dag de ønsker at helligholde. Hverken Herren, Faderen eller Sønnen Jesus Kristus har nogensinde forsøgt at få mennesker til at helligholde den 7. dag, medmindre de selv ønsker det. Han har aldrig forsøgt at tvinge nogen til det. Det har der været andre, der har prøvet på. Der har været andre, der har forsøgt at tvinge mennesker til at helligholde søndagen, men aldrig til at helligholde den 7. dag. Hos Gud er der ingen tvang. Han er kærlighed. Og her er der ingen tvang for, om du vil helligholde den ene dag eller den anden dag. Det er helt op til dig. Men Herren han giver alle dem, der vælger at holde den 7. dag, en velsignelse. Og det er uanset om du er muslim, om du er hindu, eller du er katolik, eller du er en protestant. Det er uanset hvilket land du bor i, om du bor i Amerika, Kina, eller om du bor i Israel, eller Danmark, eller Tyskland, fuldstændig underordnet. Du har stadigvæk mulighed for, hvis du selv ønsker det, at få denne velsignelse. Hvis ikke du ønsker at få denne velsignelse, og det vil sige, at hvis ikke du helligholder den 7. dag, jamen så får du ikke denne velsignelse. Så må du nøjes med affaldet, eller skravlet, eller hvad du nu end vil kalde det, til der er for dem, som holder andre dage. De viser med deres liv, der viser du den måde, du er på, den måde, du opfører dig på, der viser du, hvem det er, du ønsker at tjene. Det er således, at djævlen, altså Satan, den gamle slange, han har lige fra skabelsen af forsøgt at få jordens befolkning til at vise på en eller anden måde. Det kan være ved en bestemt form for musik, det kan være ved at gøre nogle bestemte ting, som er i modstrid med det, der er omtalt i Bibelen. Det kan være med mange forskellige ting. Men en af de ting, som djævlen, den gamle snedige slange, har størst succes med, det er at få mennesker til at helligholde en anden dag, som den Herren har velsignet. Men det er frivilligt, som jeg sagde før. Herren tvinger ingen. Det er helt op til hver enkelt person, om de vil have del i denne velsignelse, eller de ikke vil. Der er mange, der har valgt andre guder. Der er mange, der har tjener både en solgud eller en gud af metal eller træ eller lignende ting. Og det er, som jeg har nævnt på en af de foregående film, det er hovedårsagen til at de her klimaændringer, og til at det går med klimaet, som det vil gøre i fremtiden. Jeg ved ikke, om du kan huske, det håber jeg, du kan, at jeg på en af de foregående film har sagt, at det var ikke på grund af hårkale, eller på grund af hår, eller på grund af andre lignende ting, at det var ikke det var så stor en synd, at der sker disse klimaændringer. Nej, det var nogle helt andre ting. Både profeter og præster er gudløse. Selv i mit hus har jeg mødt dens ondskab, siger Herren.
Nu vil jeg hertil sige, at når du læser versene i sammenhæng, og hvis du sammenligner vers med vers, så kan du klart og tydeligt se, at det bestemt ikke er alle præster til der er gudløse. Jeg har i min tid mødt mange virkelig gode, oprigtige prædikanter og præster, både inden for folkekirken og andre steder, så det er ikke alle, der er gudløse. Det står der heller ikke her, at det er alle, men der er mange til der er gudløse. Der er mange, der viser deres troskab ved at helligholde en anden dag, som den Herren har velsignet. For mange betyder penge mere end Jesus. Det var sådan på et tidspunkt, mens Jesus han var her på jorden, at svinehyrderne, de løb deres vej og fortalte om det, der var sket inde i byen. Det var nemlig sådan, at der var nogle mennesker, som havde en ond ånd i sig. Og denne onde ånd drev Jesus ud, og han lod denne onde ånd fare i svinene, fordi svinet er et urent dyr. Svinet er et af de eneste dyr, som æder åsler, altså andre døde dyr. Og sådan kan vi sige mange andre ting også om svinet. Men det er ikke det, vi skal tale om her på denne film her. Men de kom så ud for at se, hvad der var sket. Og de kommer og ser, at de, som havde været besat med onde ånder, de sad fuldt påklædt og ved fuld fornuft. Og så blev befolkningen der, de kunne se, at deres svin, de var sprunget ud over skrænten og styrtet i havet eller i vandet, og på den måde var de druknede. Men de tænkte slet ikke på, hvad der var sket med de her mennesker, som nu var blevet helbredt. Og på grund af, at det gik ud over deres penge, nøjagtigt det samme som i dag, det er spørgsmål om penge, så bad de Jesus om at forlade deres egen. En frygtelig ting at bede Jesus om at forlade deres egen. Men ikke desto mindre, så er der rigtig mange, der gør nøjagtigt det samme i dag. Der står her i den sidste bog i Bibelen, Åbenbaringens bog, det 3. kapitel, hvor Jesus han siger, se, jeg står ved døren og banker på. Er der nogen, der hører mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham. Jeg kan godt se, at der er en stavefejl her med D. Der skulle have været et D i stedet for et H. Men okay, jeg tror, du er klar over, at der kan stå døren. Nu er det sådan, at jeg har taget en direkte kopi af fra Bibelen af, og derfor så må jeg sige, at fejlen tilhører nok en anden. Lige meget med det. Jesus står ved døren og banker på. Og der er rigtig mange trossamfund, som har sat Jesus uden for døren. De ønsker ham simpelthen ikke indenfor. Fordi at hvis de ønsker ham indenfor, så har han nogle ting, som de skal følge. Så har han nogle ting, de skal rette sig efter. Den sande årsag til klimaændringerne, det er ikke hor eller tyveri eller ægteskabsbrud, men det er, at man har planer om at ændre på den dag, som Herren har velsignet, og have en anden dag i stedet for. Befolkningen lider under følgerne af deres synder, og de synder, der er tale om her, er ikke, som jeg har nævnt, hor, ægteskabsbrud, tyveri eller lignende. Nej, det er simpelthen ændring af den dag, som Herren har velsignet. Jorden vrider sig i smerter, afgrøderne visner, ja, det er de begyndt med i visse områder på jorden, men det vil blive mange gange værre. Jeg kan love dig en ting, når himlen bliver lukket, så den ikke giver regn. Og det vil ske,
kort tid efter, at man har vedtaget en lov om helligholdelsen af søndagen. Folket har fordrejet Guds lov og brudt hans eviggyldige befalinger. Når at dette bliver udført i praksis, når det sker, så er det, at himlen bliver lukket for regn. Så vil himlen nægte at give regn, og så vil afgrøderne først rigtig begynde at visne. Jeg vil gerne lige slå fast, det er ikke de synder, som for eksempel hor, tyveri og mord og andre lignende ting. Det er ikke dem, der er tale om. Det er heller ikke bedrageri og vold, selvom det er nogle frygtelige ting. Det vil jeg gerne give dig ret i. Men det er ikke derfor, at himlen bliver lukket for, så der ikke falder regn. Det er heller ikke derfor, at der vil blive en hungersnød, som vi aldrig nogensinde har set magen til. Altså i dag har vi hørt om hungersnød i Afrika og andre lande, men vi har ikke haft hungersnød for eksempel her i Danmark. Nej, men det kommer. Jeg kan ikke sige dig hvornår, for det er ikke noget, jeg tror, der er nogen mennesker, der kan klare at fortælle, hvornår det sker. Jeg kan kun sige, det vil ske. Herren har forudsagt det, og det har vist sig den ene gang efter den anden, at når Herren har sagt det, så sker det, uanset hvad vi mennesker vi tænker og mener. Og det er fordi, at man har ændret på Guds lov. Det er specielt det 4. bud, at man har ændret på. Det er specielt det bud, som fortæller om skabelsen i 6 dage, og at Herren velsignede den 7. dag. Vælg nu i dag, hvem du vil tjene. Jeg vil opfordre dig meget indtrængende til at vælge, hvem du vil tjene. Om du vil tjene Herren, eller du vil tjene en anden. Jeg og mit hus vil tjene Herren. Det skal der ikke være nogen som helst tvivl om. Prøv en gang at se på kalenderen. Prøv en gang at se på, om søndagen er den første dag i ugen. Det tror jeg ikke, den er. Den kalender, jeg har her, det er en kalender fra før 73, fordi der var søndagen nemlig den første dag i ugen. Således som Bibelen den siger, nemlig at Jesus han opstod den første dag i ugen. Det kan du læse både i Matthæus det 28. kapitel, du kan også læse det i Markus det 16. kapitel, om den første dag i ugen, der opstod Jesus. Og her kan du læse om det i Lukas det 24. kapitel og i Johannes det 20. kapitel. Hele vejen igen kan du læse om Jesu opstandelse den første dag i ugen. Og ikke som det er blevet til i dag, som at det er, hvor det er en mandag, hvor at det er en anden dag. Nej, men det var med en slanges snedighed og en løves dristighed, at det nye Babylon, Satan, djævlen, han vågede at ændre på ugedagens rækkefølge. I 1973, fra den 1. januar 1973 og så frem efter, der kan du se på kalenderen, at der er der ikke nogen til der er der ingen kalender, som har den første dag i ugen som søndag. Der har de mandagen som den første dag i ugen. Der er en ting, jeg godt lige vil gøre opmærksom på her ved Jesu opstandelse. Hvorfor var der ikke en massiv modstand fra de kristne om, at man vil ændre kalenderen således, at det blev mandagen, der nu blev den første dag i ugen? Hvorfor var der ikke en massiv modstand fra alle de kristne kirker? Var det fordi det ikke betød noget? Det var det i hvert fald ikke, fordi for alle kristne protestantiske kirker
der betød søndagen Jesu opstandelse utrolig meget. Jamen, hvorfor var der så ikke andet end nogle ganske få, til der gjorde indvendinger, til der gjorde opstand, og som råbte højt om, at der vil komme en ændring, som vil ændre på deres tro? Det skal jeg sige dig. Det var fordi, der var ingen, der var klar over det. Fordi denne ændring skete i aller største hemmelighed. Og det er på nøjagtig samme måde, at søndagsloven, loven om helligholdelsen af søndagen, at det vil foregå i allerstørste hemmelighed. Det er ikke noget, som er åben for enhver i dag. Jeg har prøvet at rode lidt i det, og når du ser de forskellige film her på denne DVD'er her, så vil du også på en af filmene høre om, hvordan jeg kan fortælle dig om, hvordan jeg har kontaktet både den ene og den anden organisation og institution. Jeg har kontaktet både EU, og jeg har kontaktet den katolske kirke. Jeg har kontaktet mange andre for at høre om den søndagslov, som der vil komme. Der er ingen, der vil kendes ved det. Nøjagtigt på samme måde var det i 1972. Jeg havde boet i udlandet i Australien i en del år og kom hjem til Danmark i 1972. Noget af det første, jeg gjorde, da jeg kom hjem, det var, at jeg hørte mange, der taler om, at der nu muligvis vil komme en ændring fra, at søndagen var den første dag i ugen, at det så vil kalenderen vil blive ændret, således at det blev mandag, den var den første dag i ugen. Jeg ringede til det, der hed EF i Bruxelles, og talte med nogen dernede. Jeg skrev breve til dem. Jeg kontaktede politikere her i Danmark. Jeg kontaktede kirkeministeriet. Jeg kontaktede mange andre og spurgte dem alle sammen det samme spørgsmål. Er det rigtigt? Jeg har boet i udlandet i en del år. Hvilket var rigtigt. Jeg havde boet i udlandet i en del år, og jeg var kommet hjem til Danmark nu her i 1972. Og jeg spørger så, er det rigtigt, hvad jeg hører, at der vil komme en ændring af kalenderen, således at søndagen ikke er den første dag i ugen mere, men at det bliver mandagen? Nej, fik jeg at vide alle steder. Nej, der vil ikke ske nogen ændring. Det er noget sludder, så hvis du har hørt det et eller andet sted, så er det noget vrøvl. Så har de ikke vidst, hvad de talte om. Nej, der vil ikke ske nogen ændring. Vi vil fortsætte med den kalender, der har altid været, og den vil se nøjagtigt ud, som den hele tiden har gjort. Søndagen vil fortsætte med at være den første dag i ugen. Vi tør ikke ændre på det. Det er der aldrig nogen, der har turet gøre før, og det gør vi heller ikke. Men hvad skete der? Fra den 1. januar 1973 havde vi en anden form for kalender, hvor at mandagen var den første dag i ugen. På nøjagtig samme måde vil det gå, når at der skal vedtages en lov om søndagshelligholdelse. Jeg har kontaktet både EU-parlamentet, jeg har kontaktet EU-kontoret her i Danmark, jeg har kontaktet flere politikere, og jeg har kontaktet, jeg ved ikke, masservis af andre mennesker og institutioner og organisationer, som burde vide noget om det. Men der er ingen af dem, til det vil sige noget som helst om, at man har planer om at komme med en lov om helligholdelsen af søndagen. Det jeg får at vide mange steder fra, det er, jamen du kan da se, at i dag gør man lige det modsatte. Så der er noget forfærdeligt vrøvl, du kommer med, for du kan se, hvordan man udvider åbningstiden om søndagen for mange forretninger. Ja, det kan jeg godt se. Det er fuldstændig rigtigt. Men det er falsk. På en falsk måde, man gør det.
Man er ikke ærlig, man kommer ikke frem med sandheden. Og hvorfor gør man det så på en sådan måde i dag? Det er fordi man ønsker ikke en opstand. Man ønsker ikke, at folk de skal få den sande kendskab. Nu laver jeg den her video om de ting her, hvor at ændringen af søndagen som den første dag i ugen til søndagen til mandagen den første dag i ugen. For at de, der ønsker det, skal have en mulighed for at få kendskab til det. Men jeg ved udmærket godt, at der er næsten ingen, der vil tro på, at det er rigtigt. De vil alle sammen sige, lige som de politikere, både her i Danmark og i EU-parlamentet og andre steder, som jeg har talt med, de siger, at det er noget sludder. Det passer ikke. Og det betyder, det er den opfattelse, som befolkningen skal have, at alting skal fortsætte, som det altid har været. Man må absolut ikke få noget som helst at vide om. Det er kun sådan nogle tossehoveder som mig, som jeg bliver gjort til en fuldstændig utilregnelig person, som ikke burde have lov til at gå løs omkring. Nej, men det er top secret. Det er så hemmeligt med hensyn til det, der sker med hensyn til ændring af kalenderen, til at der kommer en lov. Det er hemmeligheder. Tørke og hungersnød, det er noget, at vi kan høre om næsten hver eneste dag. Men tænk engang på, hvorfor er der mange mennesker, der dør af sult hver eneste dag. Det er der fordi, at lige som med hensyn til loven om søndagshelligholdelsen, det er et spørgsmål om penge. Sådan er det også med tørken og hungersnøden, som vi har i dag. Og sådan vil det også være i fremtiden. Vi bruger i dag utrolig store mængder af fødevarer, korn, majs og mange andre produkter, som firmaer, de bruger enorme summer, mange milliarder, det er ikke millioner, men milliarder af kroner på at finde, hvordan man kan bruge disse fødevarer, ikke til føde, men til andre ting, for at vi mennesker kan leve et liv i luksus, uden at bekymre os om fremtiden. Så bruger man fødevarer, som kunne gøre det således, at mange af de mennesker, der i dag dør af sult, at de vil overleve. Men den hungersnød, der er i dag, og det antal, der dør af sult i dag, er kun en lille brøkdel af, hvordan det vil blive i fremtiden. Ingen kan forestille sig de følger, som en lov om søndagshelligholdelsen, den vil få. Nu kommer der et skriftsted fra Bibelen af. Jeg tror, den er troværdig, jeg tror, det er sandt. Men jeg er fuldstændig enig med dig i, at det er meget uhyggelig læsning. De, der ikke blev dræbt af sværdet, er lykkelige, end de, der dræbes af sult. Mens de ligger såret hen, fjernt fra markens afgrøder. Der er ikke noget mærke. Og så kommer det, som jeg synes, der er så forfærdeligt. Med egne hænder må mødre nu koge deres børn. Det er blevet deres føde. Det vil simpelthen blive sådan, at mennesker vil spise hinanden. Mødre vil koge deres børn. Jeg tror ikke rigtigt, at du kan forstå eller sætte dig ind i en sådan tankegang. Men lad mig give dig et lille eksempel. Da jeg boede i Australien, hvor jeg boede en del år, der var det således, at vi hver eneste år her
november, december, januar måned, hvor at det er varmest i Australien. Der kunne vi høre i fjernsynet, vi kunne læse i aviserne, at der var nogen, som havde kørt eller prøvet på at køre tværs over den meget, meget store ørken, der var der i Australien. Og vi kunne læse om, at der hver eneste år var nogle stykker, en 8, 10, 12 stykker, det var lidt forskelligt, det var der omkring ved, som simpelthen ikke kom over. Det er en strækning på langt over 1000 kilometer. Og vi kunne læse og høre om i tv og så videre, at der var mange af dem, der havde forsøgt at komme over, men ikke kom det, som havde drukket deres egen urin. Hvordan kunne du tænke dig at gøre det? Det sker den dag i dag. Man drikker sin egen urin for at få væske. Nogen havde lagt sig ind under bilen og åbent for vandet på køleren og drukket det. Jeg har også kørt over den ørken, men jeg var ikke nødt til at drikke min egen urin. Jeg havde så meget vand med i dunke, at der ikke var nogen problemer der. Men der er mange andre situationer, hvor at man har været nødt til at gøre nogle ting, som i dag vil være fuldstændig utænkelige. Men her har vi altså eksempel på, når tørken virkelig sætter ind, når hungersnøden virkelig bliver stor, så vil også ske vold, som vi ikke har. Altså, vi har godt nok meget vold i dag, men den vold, der vil komme på grund af hungersnøden og tørken, det er ingenting, der er i dag imod det, der vil komme. Du tror selvfølgelig ikke på, at det vil ske, og det vil jeg ikke bebrejde dig for det er der næsten ingen, der tror på. Hvor mange forventede Jesus, da han blev født her på jorden? Det var der kun nogle få, der gjorde. Alle mennesker havde en mulighed for på den tid at have kendskab til det. Der var mange, mange år i forvejen, der havde Mikas, han havde, på grund af at Herren, han havde sagt det til ham, så havde han forudsagt, at Jesus ville blive født, og hvornår han ville blive født. Men der var kun nogle ganske få, som ønskede at kende tiden. Der var kun nogle ganske få, som havde studeret de gamle skrifter, og derfor vidste, hvornår det ville ske. Og dig, menneske, stiller jeg som vægter for Israels hus. Når du hører et ord fra min mund, så skal du advare dem fra mig af. Og det er det, jeg prøver at gøre med denne film her, med denne video. Jeg prøver på, så godt som jeg overhovedet kan, ved Guds hjælp, at fortælle dig, at den tid, vi står overfor, den vil blive mange, mange gange værre, som den er nu. Men, kære ven, der er håb. Der er håb for dig, der er håb for alle andre også, hvis du selv ønsker det. Jeg har også lavet en film, som også er med på denne DVD her, som du bør høre, hvor at du får at vide, hvordan du kan overleve, uden hverken at drikke din egen urin, eller dø af sult. Jeg ved godt, der er ikke ret mange, som tror på de ting, jeg her fortæller om. Det er jeg fuldstændig klar over. Men det, jeg ønsker, det er at sige til alle dem, som ønsker det. Vær på vagt, vær rede, for det vil ske. Herren, han har ikke skjult noget som helst. Han prøver på at råbe det ud med højttaler og på andre måder, således at alle kan få dette budskab. Det er bare ikke ret mange, der er interesseret i det. Der er ikke ret mange, der tror på det. Det er lige som dengang syndfloden, den vil komme over jorden. Gud, han havde set, at jorden den var fordærvet, lige som den er i dag.
Og dengang, der valgte Herren at gøre det med en vandflod. Den måde, det skal ske på nu, det er ikke ved en vandflod, det er lige modsat. Det er ved tørke. Og så læg mærke til en anden ting. Dengang var der kun nogle ganske få, der troede på Noah. Det Noah, han havde fået besked om at sige til befolkningen fra Herren. Det er det samme som det, der sker nu. Jeg er overbevist om, at Herren har kaldt mig. Jeg er ikke profet, det må du endelig ikke tro. Jeg er heller ikke en mere hellig person end alle andre. Absolut ikke. Jeg er et ganske almindelig syndig menneske. Men jeg har alligevel fået den opgave at lave den her film og fortælle dig, at lige som det skete i 72, der var ingen, der fik noget som helst at vide om, at der vil ske en ændring af kalenderen. Sådan er det også nu. Der er ingen, der får noget at vide om, at der vil ske en lovgivning, som vil få mennesker til at helligholde søndagen. Ligesom da syndfloden kom, der fortalte Herren til Noah, at han skulle prædike, han skulle fortælle befolkningen, men de lå af ham, de grinede af ham, lige som folk gør i dag af mig. Men nu har du en mulighed for at gøre de ting, som du bør gøre, nemlig at høre de næste film her på denne DVD. Så vil jeg fortælle dig, hvordan du kan klare dig, hvordan du kan overleve.